er fast besluttet på, at din nye by skal være Vordingborg. Og nu vil du gerne vide, hvad du skal være opmærksom på, når du køber en fast ejendom. Med en fast ejendom menes der egentlig ikke mere end et stykke jord omgivet af skilpæle, som har sit eget matrikelnummer. Det matrikelnummer er der jo så en person eller en virksomhed, der ejer, og inden for denne faste ejendom har man så retten til at gøre, hvad man vil inden for lovgivningens rammer. Det kan være, at man vil bygge et hus, eller man vil drive landbrug, eller man vil udleje det til anden side. Husk også at være opmærksom på sådan noget som tinglysning, skøde, samlejekontrakt osv. Det kan du alt sammen høre meget mere om i vores andre videoer, og ellers er du velkommen til at kontakte os. Det kan du gøre helt uforpligtende på telefon 86 48 33 22 eller på e-mail info@advokat-sva.dk. Jeg hedder Søren Vasegaard Andreasen, og jeg er advokat.